Hej Tom, velkommen til endnu en episode af min Road to Glory. Så jeg, som I kan se, jeg er blevet færdig, og jeg vælger at bruge den her Batch Y, One to Watch. Så nu starter vi episoden, den her episode, med en One to Watch pakke. Grunden til at, fordi sidste episode... det er godt. Godt, den Batch Y kan jeg godt beholde. Og så åbner vi vores sommer One to Watch spiller. Come on. Kan det være en god en? Hvorfor lægger de? Ej, jeg tror ikke, det bliver noget. Yes. Mbappe! Yes! Mbappe! Yes! Oh my god, Mbappe! Nah, det er sindssygt. Havde han bare været tradable. Men det er også lidt lige meget. Vi har fået one to watch Mbappe, man. Det er nok en af de bedste, du kan få. Det er stort set tænkt Frankrig. Det bliver garanteret to lige eller noget. Men Mbappe, man. Og plus, det er ikke den sidste info, man får. Han får rigtig mange info med ekstra. Men det får mig til at tænke nu. Skal jeg... jeg skal bruge Mbappe. Werner, du har været god for mig, men... Den Mbappe, vi snakker om her. Det er one to watch Mbappe, vi har fået. Ikke en virkelig som en spiller. Det er one to watch Mbappe, man. Lad os se, vi bruger dig. Jeg er ikke meget for at gøre det, men jeg er villig til at gå til Martial igen. Den her episode kommer jeg til at lave en draft. Det kommer til at være mest den kun den draft, fordi så får vi også nogle pakker, så hvis vi er heldige, kan vi også få noget. Den her gang vil jeg ikke lave det samme fejl, som jeg lavede sidste gang. Jeg troede, det ville være fint med noget musik i baggrunden, når jeg snakker. Jeg kommer både til at snakke, så kommer til at være musik i baggrunden. Men ja, jeg kan ikke fatte, så ja. Vi begynder med at lave draften nu. Fordi jeg ved godt, det er 15.000 coins, men ud af alle de ting, jeg kommer til at få ud af den, vil det være det værd. Så vi starter med, kom så, kan vi få noget godt? What? Er det en glitch her? Okay, fint. Hvad får vi? For at være ærlig, jeg har lyst til at lave 5-2-2-1, på grund af, at det er den eneste formation, der rent faktisk vinger, jeg godt kan bruge. Fordi resten af dem, den er okay, men den får ikke nok støtte, så I vil gerne have den her formation. Så kan vi godt få noget godt i vores første. Okay, det er okay. Jeg går med Gareth Bale, fordi det er Bale. Han er nok den eneste rigtig gode, I kan have. Payet, Coutinho, Mane. One to watch Neymar, Okay, jeg bliver sgu med One to Watch Neymar, fordi han har sådan et godt kort. Angriber, hvad bliver du? Det er perfekt, en Saka går lige her. Jeg ved godt, han ikke er det bedste, men han er en icon. Kovacic bliver nødt til at tage, fordi så han giver linket til Gareth Bale. Okay, jeg bliver nødt til at tage Kevin De Bruyne for nu, og så hvis det nu skal være et eller andet, så kan jeg altså bruge en anden spiller. Okay, Juanfran tager for nu. Lad os se, kan vi godt få sådan en god center back? Og det gør vi. Team of the Sergio Ramos. Wow, det vil jeg kalde en rigtig god draft. Hvem er det, vi kan få her? Rojo? Ja, han er nok den eneste, jeg godt kan bruge. Så alt vi mangler bare nu er en. Okay, Makan. Han er ikke engang La Liga. Det er det værste ved det hele, men han giver kun link til en spiller. Okay, jeg tager Makan kun på grund af rating. Han har en højst rating, og han giver en lille smule link. Kan vi godt få os en god... Team of the Year, Marcelo! Okay. Kan vi få os en... Inform David Rea, er du sindssyg, mand? Come on. Og han giver link til alle tre. Wow. Det er ikke en rigtig... Det eneste, der mangler bare en Team of the Year Messi, eller noget den stil. Eller en Inform Insigne. Ja, en Inform Insigne tager jeg på grund af rating. Kan vi godt få noget godt i den her Kimmich. Okay, Mane. Så gemmer jeg reserven til sidst, så får vi en... Det er lidt lige meget, hvem jeg får som mål, men nu alt jeg vil gerne have bare rating. Inform Mandanovic, det tager jeg. Jeg går lidt position efter position. Kan vi godt få os en god centerback mere, Bertrand? Sanka, han er god, fordi ham kan jeg lige... Bupti. Sådan der, så får vi den der gode link der. Kan vi godt få noget godt den her? Der har vi den sølve, og jeg tager for som mentor, fordi han har sådan et godt kort for nu. Forestiller her, hvor kan vi godt få noget godt i den her. Carlos Vela. Okay, hvorfor ikke. Jeg går lidt på side til side, fordi man ved aldrig, hvis man får noget godt info. Jeg tager Promise, fordi jeg vil gerne promise der noget. Kan vi godt få en Messi, come on. Transfer Lujum. Men det bliver Benja, fordi han har en højst rating. Okay, jeg får nu at gå i midten og så fremad. Saul. Har jeg brug for Saul? Nej, der er ikke. Okay, med Tweety bliver det.
Kan vi godt få noget godt i den her angribers plads? Åh, oh, inform Sanchez, men inform Mbappe højre vinge. Nej, jeg blev det til Sanchez. Så tager vi den her. Vi har ikke engang fået Ronaldo eller Messi. Wow, det er en forfærdelig en. Pitten kan fordi rating. Og så slutter vi hele af med den her. Okay, transfer Coutinho, det tager jeg. Men Coutinho tager i stedet for Neymar, fordi han giver en ekstra link til... Lad os se, er der ellers noget, jeg godt kan gøre her? Jeg tror, der ikke er så meget andet, jeg kan gøre, end at putte med tweet ind, men det giver minus 3 jo. Jeg kunne altså putte Benjat ind. Det gør han. Ja, okay, så giver det 100. Men bare roligt, jeg skifter De Bruyne ind med det samme. Og så putter jeg ind dig. Okay, forkert spiller. Oh my god, jeg kan seriøst ikke fat, vi har pakket One to Watch Mbappe, mand. Det er sindssygt. Oh my god, mand. Det er en dejlig dag der, mand. Så gør vi bare det her. Forkert vej, men okay. Så ja, jeg kommer ind til noget gameplay, og så kommer jeg også til at snakke under videoen, og så musikken i baggrunden. Så ja, lad os begynde med det. Inden jeg gør det, er det nok en god idé, jeg lige hurtigt fortsætter over til træneren. Det er lidt lige meget, fordi de er alle sammen på 10 på natten, spanske og den brasilianske. Har vi en spanske eller brasilianske? Den er liga, der har vi ikke. Jeg tager dig, fordi du har fortjent et bedre hold. Jeg synes personligt, jeg kan se dig som den næste Ferguson. Nej, det kan jeg ikke. Jeg valgte bare ham, fordi det var tilfældigt. Så ja, det var alt. Så ja, jeg starter med gameplayet her, så vi kan få noget godt ud af det. Okay, det begynder med at først komme den her episode med den her Draft to Glory. Så nu venter jeg til at åbne min pakke til at få Team of the Week. Så kommer jeg til at vinde hele footdraften. Kommer jeg til nu første runde her nu, eller anden runde? Jo, medmindre det er første runde, det er en ny draft, så kan det godt være, at jeg lige starter med det her. Men jeg vil hellere gerne gøre det på den her måde. Come on. Lad os se, hvordan det er kommer til at gå. Grunden til, at jeg kommenterer den her gang, er, fordi jeg stod lige med tanke om at tænke, men det er det, I gerne vil helst høre mig om, og snakke om, hvordan det går med det her food draft og hele Road to Glory. Så det var en fejl for min tid, jeg siger mange gange undskyld, så for nu er jeg ved at bare snakke lige hurtigt. Og jeg vil også snakke om noget andet lige hurtigt. Og, men det kommer til at komme om ikke så længe. Godt taklet, Ramos. Åh, Rojo, det er virkelig skidt spillet af dig, der mål. Okay, jeg blev til skiftet ud. Coutinho er ikke god nok. Hvad fanden har Rojo gang i? Rojo, spil den ordentligt. Åh, jeg nægter at ryge ud første runde. Come on. Okay, Coutinho og Benjat, I to ryge ud, fordi jeg synes ikke, jeg er god nok. En med Neymar og en med De Bruyne. Jeg kunne godt køre med Johnson her, så kunne jeg tage en offensiv. Nej, det er det for nu. Så lad os begynde. Okay, jeg har lige skiftet ind mine to nye spillere. Neymar er en af dem. Okay, ikke en dårlig første halvleg. Kommer, lad os så vi kan tage dem her i anden halvleg. Kom så. Okay, lad os begynde med anden halvleg. Denne gang valgte jeg at lave en lille ændring nu. Jeg har rent faktisk valgt, at det er for meget for langt, at... Gareth Bale, endelig, mand! Så scorer du. Så scorer vi endelig Gareth Bale. Endelig, så scorer vi med Gareth Bale. 1-1. Come on, 1-1. Holden. Godt taklet, Sergio Ramos. Yes, sådan der, men så vandt vi vores første kamp. Lidt vandt jeg regnede med. Men lad os håbe, vi kan tage videre ind til kampen nummer 2. Bale har været okay, Neymar har været god. Men ja, det var en god sejr nummer 1. Okay, lad os begynde med næste mulighed. Og han er offside. Og vent der, ikke? Gareth Bale, yes, there we go, 1-0. Hvordan er han ikke offside? Og grunden til, at jeg lavede 20 goal, det er, fordi jeg har slået den der 10 kampe fra La Liga. Jeg er ikke helt færdig med den endnu. Det er derfor, jeg valgte at lave 20 goal derovre til Gareth Bale. For hvad jeg skal huske for nu af, jeg er heldig, at han er ikke en fuld champion-spiller. Jeg kan allerede sige nu, hvis han er en fuld champion-spiller, er han ikke særlig god. Fordi havde han været en god en, der bare fulgt efter mig og presset mig. Fordi så havde jeg ikke vidst, hvad jeg skulle gøre. Men siden han gav mig så meget tid og plads. Hvad er der gang i? Okay, fint. Det er der, Jørgensen. Fint set. Okay, sådan der. Ikke en dårlig første halvleg.
Hvorfor skipper han ikke? Okay. Godt, jeg har lavet en lille ændring. Jeg putter ind Alexis Sanchez i stedet for Kovacic. Og jeg ved godt, det der vil sige, jamen du har lige puttet en La Liga-spiller ud. Det er fordi, jeg har puttet en Gareth Bale op front. Plus Coutinho også er La Liga nu, så jeg kan godt lige smadre den herfra. Åh. Oh, kom igen Alexis. Ja, der må du spark. Gareth Bale. Oh, Gareth Bale. Kan du lige score herfra? Det kan du nemlig mange. Tak, 2-0. Kæmpe fejl fra en side, så er den der Gareth Bale. Jeg tror, vi er på 8 mål lige nu. Hvem er en kvit? Jeg tror ikke, han er kvit efter 2-0. Ja, det var det, jeg mangler lige nu for gameplay. Oh, score 10 mål, der ligger mål. Det kan jeg godt score. Det tror jeg allerede, jeg kører med Gareth Bale. Lad os Gareth Bale indtil vi har lavet 2 mål. Et af sidste er indsats, jeg sådan anden er fra... Nå, han skifter bare ud lige hurtigt. Godt, lad os så, vi kan godt få noget godt ud af det her. Kom så, det er dejligt. Press ham. Kom så, vi mangler 2 mål mere, så er vi færdige med den der weekly der. Og Marcelo over til Neymar. Åh, Neymar. Åh, Inzaghi. Gareth Bale, nah, det er bare ondt, Gareth Bale, hat-trick af Gareth Bale lige nu. Sådan der, prøv lige at sige der. Sige farvel, Lloris, sæt dig ned. Han troede bare, jeg vil score derfra, nej, jeg vil bare chip ham. Nej, han troede, jeg vil fyre den, jeg vil bare chip den. Men så kan I presse ham. Gareth Bale over til Neymar nu. Bale, yes, der har vi den, den 10. mål. Sådan der, mand. Sådan der, 4-0. Vil han kvitte nu? Jeg tror, han vil kvitte nu. Det vil være venlig at kvitte nu, fordi... Okay, nu er... Godt, tak for det. Jeg er på vej til at skifte ud igen. Bale med 4 mål. Nu kommer jeg ikke længere til at fokusere så meget ligaspillerne længere, som jeg har gjort. Så ja. Okay, inden jeg begynder med min næste kamp. Lad mig lige se, hvad der er, jeg får her i vores ligas. Okay, et ankerkort. Ikke lige ligefrem det bedste, men heller ikke lige ligefrem det værste. Lad os se. Okay, jeg mangler kun... Ja, lad ikke et debut. Scoret mål, men lad ikke et scoret battles. Det kan sagtens nå. Lad os begynde med vores tredje kamp. Kom så. Okay, nu skal vi med i... Jeg ved ikke, et okay hold. En fra Werner, som jeg også til har. Jeg ved, hvorfor han er. Aguetteren ved jeg, hvorfor han er. Han er også rigtig god. Hans midtbane er ikke så stærk. Jeg kommer ganske til at se, at jeg skal støde nogle af dem. Timo Fierre, det her. Jeg hørte, han skulle være fantastisk. Jeg prøvede min enkelte kamp den første runde. Det var fantastisk. Jeg tror, vi godt kan slå ham. Okay, lad os begynde med vores kamp. Er det Neymar? Nej, det er det ikke. Nej, det skal ikke være efter vores kick-off. Oh, Benjart. Oh, Inzaghi. Kan du lige score dit første mål? Det kan du ikke. Og jeg glemte, at det her... Det skal næsten være lige foran mål. Oh, Coutinho. Hold den. Inzaghi. Oh, Jesus. Ham er god. Oh, nej. Oh, det her er ikke godt. Hold den nu bare kørende her. Oh, Gareth Bale. Du har lige sat ham af. Gareth Bale. Du fortsætter bare med det løb her. Gareth Bale. Coutinho. Lige ved. Marcelo, fint spil ud. Han spiller ikke lige nu. Det giver mig sagt til det her. Inzaghi, sådan der. 1-0. Endelig scorede den italienske angriber. Sådan der, mand. Og så er der min udskiftning, og det bliver nemlig Benjart ud og en med Neymar Sito. Det bliver min eneste udskiftning for nu, for jeg synes, Coutinho gjorde det godt som mit pengespiller. Men så kan de score, så der er ingen grund til at skifte ham ud. Jesus. Lad os se. Okay, ikke en dårlig første halvleg. Lad os så, vi kan holde den. Og lad os begynde med anden halvleg. Jeg lavede en lille udskiftning igen. Coutinho så lidt træt ud, så jeg skifter ham ud med Alexis Sanchez. Så lad os se, hvordan det er, kommer til anden halvleg. Og lad os begynde med anden halvleg. Jeg lavede en lille udskiftning igen. Coutinho så lidt træt ud, så jeg skifter ham ud med Alexis Sanchez. Ved du hvad? Jeg har fået nok af Pellerin. Han har virkelig slået mig på nævnen nu. Han har taklet mig hver eneste...
Har I lyst? Hvad fanden? Der er mål. Ja, der er mål. Hvad fanden sker der for en spillerind, der kan takle mig hele tiden? Nej, han er ikke engang så god i virkeligheden defensivt. Det ser ud til at gå i for længe spilletid. Det er bare så irriterende. Ja, det er bare sådan helt. Vil du have Bellerin og Van Dijk? Bellerin og Van Dijk. Det er basically de eneste to, der holdt ham i live meget tiden, jeg vil sige. Okay, Sanka, hvad er du gang i? Ja, ingen af mine spillere havde nået den der. Den kan det rigtig gøre noget ved. Så jeg kan godt forstå lidt. For hvad er det, jeg er bare så frustreret lige nu. Come on. I er bogstavet talt lidt værd. Okay, ved du hvad? Jeg behøver ikke engang nogen forsvar lige nu, fordi det er så forfærdeligt. Jep, der er straffespark der. Skøn dommer, tak for det. Lad mig klappe af dig, dommer, fordi du har været sådan en god færd dommer. Han har flækket mig hele kampen igennem. Come on. Yes, det kan jeg. Nej, det mener du ikke. Jeg redder den, og den går stadig ind. Okay, dommer, ved du hvad? Jeg kan lige så godt skifte til dommer med Matuidi, fordi det er slutningen på min footdraft-karriere. Hvad er det, vi der har fundet? Bare sådan lige hurtigt. Nej, ved du hvad? Du får lov til at tabe. Jamen så kan jeg bare gå ud med dig. Det hedder aldrig mere. Fint. Inzaghi ud med dig. Og ind i Insigne. Fordi Inzaghi, mand, du har været så forfærdelig, mand. Det er sindssygt. Come on. Come on. Okay, har du lyst til at du... Okay, godt. Come on. Hvor er det irriterende, det der? Hvordan? Så hvis det der vil jeg sige, er nok noget af det mest irriterende, det der. Okay. Ja, ud med dig, Inzaghi. Du er den værste icon, jeg har haft. Åh, hvor er det irriterende, det der. Dommeren fløjte kampen af nu, fordi den dommer jo på hans side, jo. Ryd sig der! Havde det været mig, jeg bare fyrer den bold efter den dommer. Nej, ved du hvad? Lige meget. Lad os gå over til vores pakker. Okay. Jeg får bare kun én pakke. Butikken er jo lukket. EA, lad være med at lave det her nu. Jeg er virkelig ikke humør til det her. Jeg ved ikke hvad det er. Jeg åbner den bare. En gang en wow, yay, wow. Okay, ved du hvad, jeg ved hvad den næste pakke bliver. Men det gode ved det hele er, at jeg kommer til at lave en opgraderingspakke, så god, man. Det er det, jeg vil sige, der er det mest irriterende. At bare den måde, bare sådan helt, ved du hvad, nej, bare tab. Og så åbner vi vores 15k-pakke, som har bare ikke nogen spillere. Er der noget som helst på? Vi får en border, come on. Okay, kan det være en god border? Portugis. Ja, yeah, vi ved godt, det ikke bliver Ronaldo. Danilo Pereira, okay. Han har en god rating. Kan vi godt bruge ham? Lad os se, player. Vi har også fået ham der for League 1. Vi har rent faktisk fået to støttespillere for League 1, og det kan godt gå for... Du går ikke for noget. Går du for noget? For guds skyld, du går for en lille smule. Okay. Ja, en lille 1000. Ja, en 1000 coins det tager. Jeg er bare lidt skuffet over den måde, jeg tabte på, fordi det var sådan, jeg tog straffesparket der. Det var det, jeg blev mest irriteret over. Jeg tog det straffespark, og så får man bare reporten til at sige, ved du hvad, jeg scorer bare alligevel. For sådan helt, ved du hvad? Og så lige sådan, når jeg begynder at angribe, så er bare sådan helt, nej, okay, jeg kommer straks bag, når jeg laver to pakker. Ja, siden vi ikke får nogen gode pakker, har jeg besluttet mig for at lave en one-to-watch pakke, fordi så kan vi til mindst få en eller anden god specialkort ud af det. Vi starter med den 82. Vi bruger vores Danilo Pereira, som vi pakker tydeligere. Kan vi godt få en border? Vi får en border. Okay, kan det være en god border? Argentinsk. Okay, Otamendi, det tager jeg. 83 rating, det tager jeg. Kan jeg altså bruge til en ny SBC i morgen efter min weekly rewards. Eller noget andet. Men nu til vores vinter, one to watch. Ligesom tidligere, jeg forventer ikke noget. Alt jeg håber bare, jeg får ikke en Batois igen. Det er alt jeg beder om. Spansk, centerback. Inigo Martinez, okay. Det tager jeg. Inigo Martinez er ikke en dårlig spiller at få pakket.
i en Orange Watch pakke, så... Er det så fordi, det er en centerback, jeg muligvis godt kunne finde på at bruge? Ja, kunne godt tænkes. Men ja, jeg ender episoden her, eller efter jeg har fået solgt alle dem her. Der er kommet nogle nye SBC'er, men den kommer jeg ikke til at lave, fordi... Prøv bare at se her. Den er kulturel udveksling. Udveksling. Det giver en 100 K-pakke plus 5.000 coins, men jeg prøver at lave dem der, ikke? De er dyre som sindssygt, altså du skal næsten snipe dem. Så jeg venter til i morgen, hvis jeg pakker noget godt, fordi jeg regner med, at måske kan få en af de her. Og så ja, det er det, jeg håber på at få pakket. Udover det, kommer jeg også at spamme noget andet lige hurtigt. Jeg kommer til at spille nogle klassifikationer, fordi jeg vil gerne vinde den trøje, men det kommer ikke til at vise min Road to Glory, fordi... Ja, for at være lige så lidt og tænker, det vil være bedre, hvis jeg kunne vise sæson og draft. Og så vil jeg ikke have alt for mange episoder, plus jeg vil også gerne snakke om noget andet lige hurtigt. Så det skal være for nu. Okay, så er jeg tilbage, og så ender episoden her med min Foot Champions Rewards. Vi har fået rundt Watch Mbappe, jeg kan ikke fatte det i starten af episoden. Okay, vi har fået guld 2, det er okay. Vi har 150.000 plus 3 pakker. Måske hvis vi heldig kan vi få os en god spiller. 25. Og oh ja, come on. Kan vi godt få noget godt af vores 25 K-park? Okay, det er ikke... Okay, vi skal huske, vi skal... Hvis vi kan få en... Okay, nej. Det peger. Yep. Nej, det peger godt. Kan gå for en lille smule, så... Og kom, og ja... De to kunne godt gå for en lille smule. Jeg tjekker lige, hvor meget du får. Nej, du går heller ikke for noget. Resten sender til klubben. Og okay, kan nu til vores 255 K-pakker. Kan vi godt få noget godt i 255 K-pakker? Og vi får brutter. Jamen, okay, for at være det. Det var noget af det med ren og minimum. Men, Columbia og Falcao. Okay. Jeg har nok til måske lave en SBC mere, hvis det skulle være. Plus så har Bender. Lad os se. Mark Hughes. Jeg kan ikke sætte det her lidt hurtigt. Og så er det resten af Space Klubben. Og så måske sidste pakke, hvis det ikke bliver nogen bordere, så laver jeg endnu en pakke. Det bliver en bordere, men kan det være en god en? Okay, come on. Spansk. Center midt. Isco! Yes! Okay, det tager jeg en Isco 86 rated. Det er en ekstra 2.000 coins. Det tager jeg, fordi det er en rigtig god pakke her. Okay. Hvor var Brave? Oh, Brave er det her nu, okay. Jeg kunne ikke se det her træ. Går du for et eller andet? Okay, det er en god måde at slutte hele episoden af på min Isco. For hvad det tager jeg. Så er jeg måske nok klar til i morgen til næste episode. Så jeg håber I nød den her video. Så sidder og lever like. Så skriv til kanalen her. Og så må jeg fortsætte en rigtig god dag.